taler, I kan selv læse, hvad der står. Jeg beklager, der står Aqua Marina, det ved jeg godt, og Astron. Og det hedder Big BC. Jeg kan godt læse, og det hedder Nautrix, men jeg kan ikke, fordi jeg har tusindvis af navne, jeg læser. Det er ikke bare det, jeg bruger også Twitter-nyheder. Jeg sidder i en 30 grader varm lejlighed. Så jeg kan selv læse, hvad der står Aqua Marina. Og ved jeg siger Uka eller Akadurina eller noget andet. Vi kan jo selv læse, hvad der står. Det er Hyana eller så. Jeg kan ikke læse alt det der mærkelige navn der. Yes, max det 100 kilo. Kan ikke bruge det her. Det er også meget bredt. Det er også mærkeligt. Men det er fordi, det er smalt. Nej, det er ikke så højt. Det er kun 12 cm. 12 cm 20, så normalt er 15. Men det er rigtig bredt. 91 bredt. Hvis det var 15 cm tykt, så havde du holdt så mange flere kilo. Det vejer også kun 10 kilo. Det er godt let boards. Det er sådan yoga boards. Det er derfor, det er så bredt. Men det er så et pænere yoga board. Det ligner sådan mere et rigtigt board. Og der er også noget, man kan spænde en vandtæt taske på. Så op det er sådan racerboard, racersop står der også. Der har vi det her. Det her Shark Family 15,2. Mega billigt, 5.500 nedsat for 10.000. Det kunne godt være, at jeg bare skulle købe det. Sætte 14. Velegnet til 110 kilo. 300, det var max 71. Nej, det her lidt efter det her Shark. De laver også en platform, en søstjerne platform her. Det koster så bare 10.000. Men det her kigger, det var så lige ved at tænke på måske at købe. Den har sådan et vindue her. Jeg kan se, der er nogle D-ringe, og der man kan spænde noget på. Det her, jeg tror ikke, det er 20 cm tykt. Det her kan i hvert fald holde til mig. Fantastisk sop til hele familien, en komplet legetøj til sommerhuset, stabilt sjov board, der kan bruges af alle. Genial rude, så man kan bedre kan se efter fisk, nedsat for 9.300, der er på lager. Og det er et 650 liter. Okay, bæreevne 400 kilo. Det andet, det der Aqua Marina 22 fod, og det koster altså også 8.800. Det er max, det er stadig let, 16 kilo. De andre vejer 12, 13, 14, 15. Det vejer altså kun 16 kilo og 300 kilo. Det er to voksne med bagage. High tension cord. Dobbelt land bla bla bla, dobbelt PVC konstruktion, dual string, ekstra rail, forstærkning, rustfri ring i hæk og stav, ekstra rustfri fastgørelse af bagage, elastik, observationsrude dække 15 PSI, bord, bæretaske, pumpe, aftagelig rude. Ikke nogen padde. Og hvis man skal have to billige padler. Eller bare en padde. Der er heller ikke nogen af de her lashes. Skal man så også have mindst en. Og hvis man ikke køber mere end det her. Det er så 300. Man skal nok have to padler. To padler. 6.200.
Men det vil være 620 kroner, 6, ja, 620 kroner 10 måneder, det gør jeg altså ikke nu, jeg har mega problemer med mine penge. Så med det 5.500, jeg tror det er, ja, det er 20, det er 90 cm bredt, 20 cm. Det havde jeg kigget på, det var jeg fristende til at købe. Kan man sidde og ligge og kigge på fisk her også. Det er nok ikke det bedste bord, men det er bare for at få startet. Om der er også noget bagage, man kan have her. Ikke bagpå er der, men det er, der er også nogle ringe her, der kan man bare binde nogle snore på. Og 90 cm bredt. Det er jo dansk, de kan levere, det er på lager, og man kan få leveret, det kunne jeg købe. Jeg gør det ikke lige nu, men det er det, jeg kan overveje at købe det her, men det skal det blive på kredit, det vil jeg ikke gøre nu. Jeg er lige sikker på, tættere på 1. januar, hvor jeg har 1. februar, har jeg jo 1.200 ekstra måneder, så jeg tror, jeg skal vente på, jeg vil lige holde øje med det her. Men det er 6.200, jeg kan så også bare købe uden padler. Men det vil jo være åndssvagt, jeg er nødt til at have en padel med. 300 kroner for en padel. To padler for 500. Og skal have sådan en leash til benen, skal jeg have mindst 6.200. Yes, det er 6.200, og det kan holde til 400 kilo eller 300 kilo, 650 liter. Det er et stort et til 2-3 personer. Det så har vi et på 11.6. Den der skal jeg købe, den der Astron Venus Yoga Fitness, skal jeg have sådan en der. Det er 140 kilo max, det vejer 15 kilo, det vejer kun halv kilo mindre end det her. Det vejer 16. Nej, den her skal jeg have købt. Den kan holde 400 og ved jeg ikke, 80 kilo. Det er sådan en yoga fitnessplade, de her, det er til at dogge. Det er til at dogge sops, spidsen af sopsene, går ind her, man binder fast her. Der er der også billede af. Den er 2,82 meter diameter, 15 cm tyk, 800 liter, 15 psi. Den kan altså holde til 480 kilo, vejer 16, godt se, hvis jeg har sådan en der, plus den der shark sop. Den her kan holde til 400 kilo, og denne her, det er så 880 kilo, og så en gummibåd også, så en billig gummibåd til 3.800 kan holde til 360 kilo. Jamen, så er jeg så op på 1,2 tons, men den her, der er nogle fotos, kan du se. Nej, det er meningen, at fitnessinstruktøren står i midten her, og det er jo så, der kan jo sidde fire, man kan jo bare sidde der på kanten med benene ned, der kan jo sidde fem voksne. Fem voksne under 100 kilo. Der kan godt sidde 4-5 mennesker, det kan der. Det er bagsiden, sådan ser ud på de der subboards. Så binder man, dokker man ind her. Og så har man sådan en flydende ø, der kan man ligge, og jeg kigger på anker, man kan få sådan små anker på fra 1 kilo til 1 til 3 kilo, kan man få sådan nogle små forskellige anker. Kan man købe sådan anker til på 1,5-2 kilo. Og lige lægge den på 1,5-2 meters vand. Kan man gøre, lave sådan en lille flydende ø her. Yes, så der binder, man kan jo sagtens padle, hvis man binder den her bagpå her, kan man sagtens padle. Står på denne her, så kan man endda også binde en gummibåd bagpå her.
Man kan godt trække en gummibåd med en snor her. Og hvis man har motor på sin gummibåd, ja, så kan man bare trække hele muligheden her. Det kan man, så skal man selvfølgelig ikke få det tov nede i skruen. Det skal man finde ud af på en eller anden måde. Man tror, man kan binde noget snor hen ad bag i gummibåden og lægge slæbetovet hen over den snor, så den kommer væk fra pointsmotoren og skruen. Et eller andet kan man lave der. Og man kan også, min idé var at have to borg, så man kan have et borg foran her, og den her binde det hele sammen, og så kan man padle, stå to og padle her, og trække det hele med. Og man kan også trække det her en gummibåd, så kan man trække det hele, så har man altså 15 meter. Yes, jeg havde to af de der sharkboard, det er så 800 kilo, 800 kilo plus 4, det er så 1,3 tons næsten. Og så gummibåde 360, så er det jo 4, 8, 12, ja, det er 1,5 tons, næsten 1,6 tons. Man kan have, så har man sådan en helt flydende ø der, den her, og man kan også få sådan en måtte. Den skal jeg have her. Nej, vi har nu, det er 6.000. Og det er den, jeg skal også lige holde øje med prisen. Det kunne være, at den falder til under 4.000. Der er jo rigtig mange penge, 5.700 for sådan en lille platform, må den ikke, den kan falde til ned til 4.000 omkring der. Skal jeg have fat i sådan en her, og jeg er fristet på at købe den her. Det er, jeg kan også bare købe uden noget som helst, uden padler, uden noget som helst, sådan her. Det er jo vinter, jeg skal ikke bruge den nu, men det er også når det er på kredit. Det bliver nødt til at bare købe en padle med, det er så 500 ekstra. Hvis jeg nu pumper den op og vil et andet sted hen, så bliver jeg nødt til at lige godt få to padler med, for at få en padle med for 200 kroner. Inklusiv porto, så det skal jeg altså gøre. To padler og det her. Yes. Men altså måske bare bedre at købe en bedre. Find ud af hvad for en padel det er. Det er 300 kroner. Yes, 5.500. Jeg er fristende på at købe den her, der er. Og den anden jeg kiggede på, den der Astron Galaxy, koster 6.600. Så har vi et carbon, 10,6, det med carbon, begynder de at få 6.000, begynder man at få. Med carbon, der har vi den der, jeg har kigget på mange, Astron Galaxy, der kan holde 240 kilo. Yes, det er sådan en kvalitet, men der er ikke noget, man kan binde noget på her. Ekstra carbon forstærkning. Yes, 120 kilo kan vi ikke bruge. Nej, det er den her, jeg kigger på mange gange. Den er så 16. Jeg tror faktisk, den er mindre. Den er 15. Det er fordi, den her er 20 cm tyk. Den er altså 20 cm tyk og 90 cm bred. Den er 650 liter. Vejer 16 kilo. Der vejer faktisk meget mindre end den her. Den her vejer 25 kilo. Det er også dobbeltkammer og tolads, men jeg tror, det er bedre kvalitet, det her. Der er det. Men der er ikke noget, man kan binde noget på den her. 6.600. Yes, den er 5 cm tyk. Og 86. 240 kilo, 505 liter, lufttryk 15 psi. Det er 660 liter, det kan den også, 15 psi. Nej, det er 6.600, men der føler jeg altså også, det er nærmest det samme, du kan se. Hvis jeg skal have en padel med, padel, og det her kommer jo ikke med, så det er jo 6.000.
Det er 6.000 med en billig padel og pumper, det her. Det er 6.600. Yes. Det er nok bedre kvalitet. Det er også tungere, 25 kilo. Nej, Bortles Vega vejer 20 kilo. 20 kilo. Det er nok et stivere bord, det her. Men det dækker altså, det er 240 kilo. Og det her er altså 400 kilo. Yes. Den her Oxbow Discovery har jeg ikke set. 12,6. Der er ting, man kan binde på her. Så der er noget, man kan binde, men ikke bagpå. Nej, 150 kilo. Det har jeg ikke kigget på. Jeg tror, at det er et Racer 14. 7.400. 14, det er langt et. Tuning Sub i luksusklassen. Det har noget, man kan binde der. Yes. Bæven 155, det er ikke særlig meget, når det er sådan stort et der. 77 kilo, og 77 cm bred. Så har vi en Brunotti Touring Racerboards, men de er smalle og lange, og det er 8.100. Men det er nok ikke sådan høj, men så er vi deroppe i den der aquamarine, det der mega kæmpe, kæmpe boards. Fart og stabilitet. PSI, den let board. 125 kilo, nej, det kan jeg ikke. Nej, vi nærmer os det der. 8.200, det der er kæmpe boards. Der er også en anden en. Nej, nu er vi oppe i den her. Det kunne være, jeg kunne være fristende på at bare købe sådan en mega board. Det her kan holde... Det er 20 cm tykt, 88, 86 cm bredt, 6,70 m, det er 1000 liter, 260 kg, vejer 23,6. Ja, Bortles vægt, 23,6 kg, det er så 18 PSI, det er så stift, det kan pumpe op, 1000 liter, 460 kg. Og det her var... 400 kilo. Det er 90 cm, 4 meter, 60, 2 meter længere. Yes, det her er 2 meter længere. Men altså, så er vi oppe i 8.000. Lad os lige holde med. Så vi, der var et megaboard, sådan et, der er 1,5 meter bredt til 8. Så ved jeg ikke, om det er med her. 9.400. Og der var sådan et kæmpe megaboard. Så der er et til 10.000 her.
Nej, der var den der Shark Søstjerne her. Det er så bare 10.000. Den er endnu større. Det er til 10, 10,